Hej og velkommen til endnu en video her fra mig. Det har jo været sommerferie, så derfor har jeg heller ikke været så flittig. Men nu kommer der en video. Videoen i dag, den handler om livet i Danmark, og der har jeg valgt tre emner. Jeg har valgt sommerferie, udtaletræning og ensomhed. Denne video er for øvede. Hvis du ikke kan så meget dansk, så kan jeg anbefale dig at se disse videoer. De er alle for begyndere. Og du har 5 videoer, der alle er for begyndere. Det er allerede september måned nu, og jeg synes, tiden bare løber og løber, eller går og går. Håber alle har haft en god sommerferie, og så er det jo tid til at starte i skole igen, på uddannelse eller arbejde. Sommeren, den har været dejlig lang, med både masser af sol og varme, men også regn og blæst. Vi bor jo i Danmark. Det bliver sikkert en hård vinter, vi går i møde. Vi skal til at spare på el og varme, og det er ikke sjovt. Personligt hader jeg kulde, men sammen klarer vi det nok. Vi skal tænke os godt om at spare, hvor vi kan. På madlavning, på tøjvask, ja, på alt. Og husk at slukke lys, som du ikke bruger. Min video i dag, den handler om ensomhed. Ensomhed. Det er et emne, vi normalt ikke taler så meget om, men det er vigtigt. Ingen skal føle sig ensomme. Ingen skal føle sig ensomme. Ensomhed. Hvad er ensomhed? Ensomhed handler om at føle sig ufrivilligt alene. Det vil sige, at det er ikke noget, man gør med vilje. Man kan sagtens være alene, uden nogensinde at føle sig ensom. Og omvendt, så kan man også være sammen med andre og samtidig føle sig ensom. Føler du dig ensom? Savner du flere mennesker i dit liv? Sådan behøver det ikke at være. Tusinder har haft det som dig og fået det bedre. Her kommer nogle gode råd til, hvordan du begynder vejen ud af ensomhed. Har du ingen rigtige venner? Føler du dig udenfor? Tænker du, at ingen forstår dig eller interesserer sig for dig? Allerførst skal du vide, at du langt fra er den eneste, der har det sådan. Over 200.000 danskere føler sig ensomme. For nogle rammer følelsen kun en gang imellem. For andre fylder den konstant. Uanset hvad, så river det i hjertet at føle sig udenfor. At stå der i hjørnet og se de andre grine, snakke og lave aftaler. Heldigvis findes der meget, du kan gøre for at bryde ud af ensomheden. Og har du brug for hjælp, findes der i hele landet steder, hvor du kan mødes med andre, der har det ligesom dig. Mind dig selv om, at du langt fra er den eneste, der kæmper med ensomheden. At der ikke er noget galt med dig. Men når du erkender dine følelser af ensomhed, så erkender du også,
at du har et behov for hjælp og forandringer i dit liv. Og det er et vigtigt skridt på vejen til at få det bedre. Hvad kan du så gøre? Ja, der er mange ting. Jeg kommer med et par forslag her. Øv dig i at tage kontakt til andre. At tage kontakt til andre, altså henvende sig til andre, det kan føles skræmmende. Man kan blive bange. Men jo mere du øver dig, jo lettere bliver det. Start for eksempel bare med at sludre lidt med folk, som du møder i løbet af dagen. Det kan for eksempel være i et supermarked. Hvis nogen kigger på dig, eller ikke kan finde nogen ting, så kan du sige, kan jeg hjælpe, eller have en god dag. Det er altid en lille begyndelse. Du kan også give dig den udfordring, at du hver dag skal udveksle et par ord med folk, du ikke kender. Og det kunne for eksempel være på gaden eller et supermarked. Ha' en god dag. Det kan man sagtens sige, selvom man ikke kender folk. Måske er det svært i begyndelsen. Men jo mere du gør, jo bedre bliver du til det. Det var et af mine råd. Mit næste råd, det er samme mod til at tage initiativ. Altså, du skal ikke være bange. Du skal ikke være bange for at tage initiativet. Det kræver mod. Det kræver mod at tage initiativet. At spørge andre, om de vil med i biografen, på café eller hvad du har lyst til. Det er helt naturligt, hvis du frygter at blive afvist. Altså hvis du frygter at få et nej. Der er også andre muligheder. Find en fritidsinteresse, hvor du møder andre. Og det er det råd, jeg synes er det aller bedste. Det er meget lettere, når I er fælles om noget. Når I interesserer jer for det samme. Der er over 100.000 klubber og foreninger i Danmark, så mulighederne er mange. Sportsklubber eller foreninger, eller noget, du interesserer dig for. 100.000 klubber, der er nok en til dig. En anden ting, man kan gøre, det er at tage kontakt til en gammel ven. Det sker, at gode venskaber løber ud i sandet. Udtrykket løber ud i sandet, det betyder forsvinder. Måske fordi du flyttede til en ny by, måske fordi I begyndte på forskellige uddannelser. Eller måske gled I bare fra hinanden. Men husk, det er aldrig for sent at samle tråden op igen. Send en besked til din gamle ven. Hør, hvordan det går. Måske har han eller hun lyst til at mødes. Bliv klogere på din ensomhed. Jo bedre man forstår et problem, jo lettere er det at løse det. Brug derfor tid på at finde ud af, hvorfor du føler dig ensom, og hvor længe det har stået på. Jeg har skrevet 3 små sætninger, som vi kan prøve at afslutte. Jeg føler mig ensom, når det er dårligt vejr, når jeg ikke snakker med nogen i skolen. Det er bare et forslag. Jeg føler mig ensom, fordi ingen af mine klassekammerater sagde noget til mig i dag. Og jeg har følt mig ensom, siden jeg startede på arbejde, eller siden jeg startede i skole, eller siden jeg startede på uddannelse. Det er vigtigt at finde ud af, hvornår man føler sig ensom. Og så kommer der endnu et råd. Hvis man er ung, så er det rigtig, rigtig hårdt at føle sig ensom.
Det er da også som ældre. Hvis du er ung, så tal med din favoritlærer om, at du føler dig ensom. Har du ingen venner i klassen? Føler du dig udenfor? Så er det en rigtig god idé at tale med din lærer om det. Din lærer er til for dig, ikke omvendt. Det er helt naturligt, hvis det både påvirker dig, og hvor meget du får ud af timerne. Hvis du hele tiden tænker på, ingen vil snakke med mig, så lytter du ikke efter, hvad læreren siger. Måske har din lærer idéer til, hvordan du bryder ensomheden. Han eller hun, altså din lærer, kan for eksempel sørge for, at du kommer i gruppe med nogle bestemte i klassen, som du kan snakke godt sammen med. Uanset hvad, så er det vigtigt, at din lærer får besked, hvis du ikke har det godt i skolen. Så kan han eller hun hjælpe dig. Ja, det var jo et rigtig alvorligt emne, som jeg har taget hul på i dag. Jeg kan kun ønske dig held og lykke fremover. Vi slutter af med lidt orddeling, stavelsesdeling. Lange og svære ord kan ofte være et problem. Derfor er det godt at kunne dele ordene. Vi starter med ord nummer 1. Samvittighed. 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 Altså 4 stavelser. Høreapparat. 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 Altså 5 stavelser. Synsprøve. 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 Altså 3 stavelser. Heldigvis. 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 Altså 3 stavelser. Rutinemæssig. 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 Altså 5 stavelser. Vi deler ordene, når vi har 2 konsonanter ved siden af hinanden. Og du kan også se min video, hvor jeg fortæller meget, meget mere om det, og det er denne video her. Husk, at du altid kan kontakte mig på denne mail, og jeg siger tak for i dag og på gensyn.